hvor det gælder om at finde en udvej og også holde masken. Men forestil jer nu, at I har indtaget et suprænt måltid, og så har I gemt tegnebogen med kontanter og kreditkort. Det der med opvask, det er slet ikke sagen mere. Ja, det er ikke noget svar. Og så havde de også alle smykkerne med, altså alt det her, kan man sige, alt, justerer til en sofa, til en god middag. Altså, så man siger, at man lige så siger, at man byder cigaret, så siger man nej, tak. Og køber I det i Tyskland, altså de der skomasse der? Ja, køber fra italiensk, fransk, spansk. Hvad er det største messe? Kongresssal, mm-hmm. På 260. Ja, vi har det lidt om, ikke? Det er simpelthen så meget møje, altså. Er lækker? Ja, ja, det er meget spændt. Hvad var der i sovsen? Det er vi fik til festen. Ja, det var vi havde også nogle hesteture. Ja, ja. Det var dømt dejligt, altså. Ved I hvad, hvis I lige tager jer, når man jagt mere, så skal jeg lige ud over den. Jeg er et spær om kort øjeblik, okay? Men altså, man kunne godt rydde det. Ja, jeg synes, og det var dødt dejligt altså, at se landskabet på den måde, fordi man kommer væk fra vejen. Er du allerede så alene, eller hende? Ja, vi havde sådan en fyr med jer, som viste os til rejse og gjorde, hvad vi sagde, ikke? Ja.
Nå, så er jeg tilbage. Nå, men gud. Er du med nu? Måske solitæt skulle lige ordne et par forretninger. Jamen, det respekterer vi fuldt. Det er forretninger, vi kører gangen rundt. Ja, det går godt. Men jeg synes, det vi skal sige, er totalt. Ja. Det går ufattelig godt. Ja, men tak for... En tak for middag, Norge. ...kyldig samfund. Ja. Det var hyggeligt, at du har råd til tingene nogle dage. Og her lidt om, hvad der sker i den nærmeste fremtid. Det er 100-årsdagen for den gale